Velkommen til madprogrammet. Single madtips. Madprogrammet, der hylder livsglæden. Og alle fordelene ved single-livet. For eksempel, når man skal forkæle sig selv. Og det er jo helt vildt billigt. Så? Der er jo ligesom ikke andet på tæppe. Ej, vi skulle da undskylde. Jeg har været inde i en følsom periode, som har varet flere år. Nå. Egentlig kom jeg her til Ølgård, fordi hvis I lige stusser en lille bitte smule over, at jeg lige står for mig en lille glas vin, så kan jeg berolige jer med, at det er helt almindeligt, at kokken får sig en lille glas under madlavningen. Der har jeg så snydt lidt i forvejen. Nå! Jo, hvis jeg nu skulle have imponeret en forbandet lækker lille gæst, så kunne jeg jo være gået til slagteren og have købt mig et mørbrød til 600 kroner kiloet. Jeg tager bare lige det ved det, at jeg jo ikke skal have nogen gæst. Så jeg skal bare nøjes med Faktas Medister. Til 9,95. Ja. Hvordan tilbereder vi så denne hersens medister? Jo, det foregår lige på den her måde, at man lige lægger den her på indgangsgrillen, sådan. Så den ligesom sådan lige lægger lidt i ske. Så kan man jo stå her og mindes om, hvordan det var. Så blev kokkens glas der lige tom. Det kan man jo da gøre noget ved. Forresten, hvis der skulle være nogle flere singler derude, så kender I måske lige det der med, at en hel flaske, det er sådan lige lidt i overkanten, ikke?
sgu også lidt for kedeligt. Så derfor har jeg den her sådan. Derfor har jeg den her bille. Derfor har jeg den her bille. Det giver bille den. Nå, hvad skal vi så have til den her medister? Jo, jeg kan jo forbandet godt lide salsa. Og til det der skal man bruge nogle hakket og løg og margrethe. Sådan. Hakket og løg. Her. Men jeg gider ikke stå og hakke løg og tude hele aften. Så jeg har snydt lidt i forvejen og tudet hele eftermiddagen. Udover løg, der skal vi så også bruge den her lille, den skal vi ikke bruge. Den her lille, den her endelige tomat. Nå, det foregår så på den måde, at den så lige vi skal blendes til noget salsa. Og til det, der bruger vi så lige vores lille bitte slagblandspande. Fordi batterierne sidder over i dild. De sidder over i dildhakkeren! Ja, skide der med Mette. Vente dernede, så bruger vi bare Margrethe. Sådan! Nå! Så for fanden. Nu er medisteren så også puttet af. Det er sgu ligesom at være single. Lige meget hvor tæt du er, lille engangsgrill, så må du tænke dig til pølsen. Ja, det er